Kasper Lorentzen, I får en 2-1 her til halvleg. Hvad skal I gøre for at køre den her hjem? Vi skal sørge for at fortsætte som den første halve time, anden eller det sidste kvarter bliver. Vi kommer til at se lidt tunge ud. Det kommer til at være enmandsaktioner, enmandspres. Nu begynder vi at blive spillet udenom, og så er det, skal vi huske på, at vi får en 2-1. Altså, vi har scoret to fine mål, vi har haft mulighed for andre ting. Banen, den er til noget andet. Altså, den er til noget andet fodbold. Den er svær at spille på, men vi udnytter det, vi kan på den måde, den er på. Så vi skal ud stadig og køre de omstillinger, vi kan. Vi skal stadig arbejde hårdt som en enhed, når vi forsvares. Så skal vi se positivt på, at vi er bedst i en halv time, og det sidste kvarter bliver lidt mere rodet. Og så synes vi jo altid, når modstanderen scorer det på en fejl, og sådan er det nogle gange, at det skal minimere. Men vi skal ud og have fat i det, som vi havde i den første halve time. Noget tempo, intensitet. Det er banen, den byder. Altså, ikke altid det pæne spil, men nogle gange det lidt mere direkte spil. Og så det der lortestreger kommer hver gang, det er, så fordi de ikke scorer, så har vi vundet.